Jeg kan se, nu den ene hævet her, den anden er ikke. Jamen, det er fordi, der midten mangler. Skal den ikke svejses på midten, eller hvad? Altså, vi kunne faktisk lave den her fuldstændig balanceret med det antal blades, vi har lige nu. Prøv at lige se. Nej. 1, 2, 3, vi mangler 4. En. Ja, der kommer en til her. Nå. Den er på vej. Jeg tror også, det var blæ. Så der kommer en herinde, hvor der er hul her lige her. Åh, for set. Åh, det kunne være fedt så lige have to.